Ild. Jeg kan godt lide at blive brændt op med ilden. Det er ligesom at blive grillet på en brødrester. Yes, det er ligesom at blive grillet. Det er dejligt sådan noget. Jeg er også pyroman. Det blev jeg, da jeg var 12. På min 12-års fødselsdag, der blev jeg pyroman. Jeg brændte mine forældre ned. Det her er jeg det faktisk godt med. Rigtig godt med at brænde mine forældre ned. Jeg brændte også min mand ned. Han kunne ikke lide mine flammer, så jeg satte ild til ham, ligesom det her ild, vi har set. Ligesom det. Jeg har sat rigtig godt ild til ham. Det er ild. Ild over det hele. Det er sgu dejligt med sådan noget ild nogle gange. Nogle gange så har man bare lyst til at sætte ild til i København. Det er rigtig dejligt. Nogle gange så er jeg skide liderlig, når jeg sætter ild til ting. Så bliver jeg sgu lidt skør. Det kan jeg godt forstå, at jeg bliver. Fordi 5 har ikke lyst til sex, når jeg står og brænder op i helvede. Og det har jeg i hvert fald. Dejligt ild.